Hej, mit navn er Isabelle. Med hjælp fra Boxer har jeg designet en sofa, som skal gøre din tv-oplevelse meget bedre. Sofaen hedder Habits, og den er designet til at passe lige præcis til dine behov og vaner. Vi ser alle sammen tv forskelligt. Nogle sidder, andre ligger. Nogle spiser imens, second screener eller arbejder. Vi har alle sammen forskellige vaner. Lad os se, hvordan det virker. Sofaen er modulbaseret og består af 8 forskellige elementer, så du kan sammensætte din helt egen sofa. Du kan simpelthen få en sofa, som du vil have det. Derfor kalder vi den for Habits. Vi har en prototype, men vi mangler din hjælp, før vi kan sætte Habits i produktion. Du kan støtte projektet økonomisk, eller du kan hjælpe ved at dele det her. Støt projektet på kickstarter.com.